FC Midtjylland og de gulblå drenge fra Vestegnen tørner sammen til, hvad der bliver en fuldstændig vanvittig spændende pokalfinale. FC Midtjylland har hen over sæsonen vist, at de lige har et niveau over Brøndby. Men det her, det er ikke bare en kamp mellem to hold. Det her, det er en pokalfinale. Og jeg tror på, at de forsvarende mestre har en chance for at få festen fra tribunerne ned på banen. Derfor spiller jeg på, at Brøndby scorer første mål i kampen.